Velkommen til Frivorts Verden. Ja, det er nemlig fuldstændig rigtigt. Vi er kommet til Rusland i dag. Og vi skal have blinis. Jeg har prøvet at lave det nogle enkelte gange, og det er faktisk ikke særlig svært. Og den her opskrift, den har jeg fået fra nettet. Se, jeg har kommet noget hvedemel op i en skål med noget salt. Og her skal noget bagepulver i, sådan her. Og det rører vi lige lidt sammen. Så skal der en halv deciliter mælk, og to æg, bum bum, sådan her, og så rører vi det sammen. Og jeg skal prøve ikke at støje så meget, men det er man jo nødt til, når man er her i køkkenet. Dejen skal faktisk være lidt tyk, og så kommer jeg tilbage til, hvordan vi steger det. Men i virkeligheden er det jo sådan, at man synes, at Rusland kun er kendt for kaviar, men her i huset, der bruger vi så med, hvad vi har. Under alle omstændigheder, så er blinis noget, som man kan bruge til både frokost og til forretter og til middag. Og Rusland i det hele taget er jo også kendt for sin kultur. Deres ballet er jo den mest formidable i hele verden. Bolshoi. Jeg har været der et par gange og set blandt andet Svanesøen. Og jeg må nok indrømme, det har været en af de mest kunstneriske oplevelser, jeg nogensinde har haft, selvom jeg selv har en baggrund som balletdanser. Ja, så er jeg gået i gang her med at stege de her små darlings. Og jeg har smeltet lidt smør først, og nu kommer jeg dem på vores pande her. På et tidspunkt så ønskede jeg mig sådan en blinispande til min fødselsdag, og så havde jeg nogle behjertede venner, der gav mig dem. Se, nu ligger de lige så fint her, det var lidt for tidligt, men det var bare lige for at illustrere, at med sådan en lille pande her, der kan man jo lave både madpandekager og andre ting, så det behøver kun at være til blinis. Man kan også komme lidt mere på, så det bliver større, men jeg kan godt lide, at de er så lidt små og delikate. Vi ser, hvordan det går med denne her. De skal ikke have for meget. Se, den var god, den der. Den var rigtig god. Vi tager den næste her. Ja, det kører sådan her. Så skal vi lige have de andre her. Jeg tror, jeg vender den der en gang til. Se, det er faktisk nemt. I kan også bruge en ganske almindelig pande og komme det her dej på med en teske. Så er vores blinis ved at være færdige. De er små pandekager. Er de lækre? Som jeg hele tiden siger, gør det let for dig selv derude. Jeg har lavet en dressing, hvor der er citron, lidt dijonsennep, en skefuld mayonnaise og selvfølgelig yoghurt 2%. Det rører vi rundt, og så bruger vi det som en fælles dressing til alle de forskellige ting, der skal på vores blinis. Og det er laks, og det er rejer, og det er torskeroven, som er kogt ude i grillen. Vi tager vores blinis, og jeg kan jo godt se her, selvom jeg har faktisk smagt på dem, smager rigtig, rigtig godt. Jeg kan godt se, at jeg havde ikke vundet den store bagedyst med de her forskellige størrelser, men det betyder ikke noget, for det smager fantastisk. Så kommer jeg et lille stykke laks på den ene, og jeg kommer en skive torskerum på denne her, så kommer jeg nogle rejer på her, sådan, så er der en lille smule dressing at komme på over her, ja, jeg lægger så den her over på den her måde, og så skal der altså en lille smule kapers på vores torskerum, og pynte op med en lille smule dild, er heller ikke at foragte, og en lille reje op her på toppen af vores blinis, og så er der serveret.